Velkommen, velkommen. Jeg vil lige tage jer med rundt i backstage-lokalet her. Det er min tredje koncert nogensinde. Så det er noget, der hedder Emergenza Festival, jeg spiller til. Så du kan se, vi har alle sammen masser af vand, fordi man skal holde sig hydreret. Vi skal lave en lille drink her. Når man er for landet af, så skal man bare have bistandsvand. Det er krydslikoks og Kings Way Peach Iced Tea, baby. Det er alle drinken. Over alle drinks. Ja, den er fuldstændig udrikken. Så det er bare... Det ser godt ud. Lige pisse, mand. Ja, må man ikke pisse? Det vigtigste er, inden man går i gang med at spille, så skal man lige... Hvis man har en... Altså... En blære, der ikke kan mere, have mere end 0,5 liter, så skal man lige pisse. Du er en fucking chef, og du kan godt. Fuck it.